Det her er Acaras nye udendørs overvågningskamera G5 Pro. Udover at integrere med stort set alle smart home systemer, inklusiv Apple HomeKit og HomeKit Secure Video, jamen så understøtter kameraet også både Thread og Matter standarden. Det har et 4 megapixel kamera med Color Night Vision, det har indbygget lys og en 100 dB højttaler, der fx kan bruges som sirene. Og så findes det både en version med Wi-Fi og en med Ethernet, hvor sidstnævnte også supporterer Power over Ethernet, så man kun skal trække et kabel til kameraet. Og det er den version, som jeg tester i den her video. Lad os lige starte med at se, hvad man får i kassen. Det meste af kassen det er fyldt af selve kameraet, fordi det har en vis størrelse. Sådan her ser det ud. Og der er sådan en fod på, der kan vippes og justeres, så man kan montere det på væggen og sætte den lige i den vinkel, man gerne vil have. Og her der er forbindelsen til Ethernet-kablet, og jeg tror, der er en ekstra lille del nede i kassen, så lad os lige prøve at kigge ned i bunden. Ja, det her. Der er et USB-C-kabel. Man kan også godt give det strøm via USB-C, hvis man har brug for det. Men det smarteste er selvfølgelig at bruge Ethernet, Power over Ethernet. Og til det, der er der så lige den anden del af denne her endestykke. Der er sådan en, man kan putte ud over, så at man kan lave en tæt forbindelse, sådan at der ikke kommer vand ind i kablerne, når de sidder udenfor. Der er også sådan en lille plade til at åbne bagsiden her af kameraet med. Vi kan lige prøve at se, om jeg kan skrue den op. Sådan der. Så kan man komme ind til de labels, der sidder inde i her, hvor som man kan scanne for at parre kameraet med henholdsvis Acara-appen og f.eks. Apple HomeKit. Det kamera, jeg har fået tilsendt, er en pre-release udgave. Så det første, jeg skal gøre, det er at opdatere firmwaren, så jeg er sikker på, at jeg har den nyeste version. Det er jo altid en god idé at gøre, når du får en ny dims, fordi de fleste producenter de forbedrer løbende softwaren. For at opdatere firmwaren, så skal jeg connecte kameraet til Acara-appen, men først så skal den lige forbindes til mit netværk. Jeg har trukket et Ethernet-kabel ind til min router, og så har jeg sat et USB-stik i kameraet for at give det strøm. Som sagt, så kan den version, jeg tester her, også få strøm via netværkskablet. Men for at konfigurere det, så gør jeg lige sådan her i første omgang. Min router, den kan nemlig ikke levere strøm via Ethernet. Det kan de færreste. Men heldigvis, så kan man købe sådan en lille boks som den her, som man så kobler imellem routeren og så den enhed, der skal have strøm. De koster ikke ret meget. Den her Ubiquiti-model, den har jeg købt for 88 kroner. Det eneste, du skal være opmærksom på, det er, at du køber en, der leverer den korrekte strømstyrke, i det her tilfælde 48 volt. Men den kobler jeg altså først på, når jeg monterer kameraet. For at konfigurere og opdatere kameraet, så skal jeg tilføje det til min Acara-app. Jeg har allerede en Acara smartlås og en ringklokke, så appen den er allerede installeret. Og for at tilføje det nye kamera, så klikker jeg på det lille plustegn øverst i hjørnet og vælger Add Accessory. Og så kan jeg scanne QR-koden på kameraet. Det var den, der var bag bagpladen, men der sidder også en hernede på foden af kameraet, som er lidt nemmere at komme til, og så behøver jeg ikke at skrue bagpladen af. Sådan der. Det er en meget god idé lige at så fjerne de her nede. Når du har scannet dem, så er der ikke nogen andre, der kan scanne dem, og så har du altid en backup inde bag bagpladen. Når jeg har scannet koden og accepteret betingelserne, jamen så connecter kameraet, og jeg skal lige give det adgang til mit netværk. Jeg kan vælge at ændre navn og placering, men da jeg skal bruge det i HomeKit, så er det ikke nødvendigt, så jeg beholder bare standardindstilling. Så snart kameraet er sat op i Acara-appen, så får jeg mulighed for at tilføje det til et Matter-baseret system eller direkte til HomeKit, så det vælger jeg. Og for at tilføje til HomeKit, jamen, så skal jeg bare vælge Connect, og så starter Apples konfigurationsflow automatisk. Og jeg får mulighed for at vælge placering
og navn og andre indstillinger, uden at forlade Aqara-appen. Super nemt. Nu kan jeg så trykke på de 3 knapper øverst til højre og søge efter firmware-opdateringen. Selve opdateringen tog omkring 3 minutter, og nu er kameraet klar til brug, så jeg kan faktisk åbne det herinde i Home-appen, og så kan du lige få et kig på mit studie, min teleprompter. Ja, undskyld, det roder lidt. Jeg har nogle andre ting, jeg snart skal teste også. Men ja, det kan se mig her. Hej hej. Så nu må jeg hellere få sat det rigtigt op og installeret, så vi kan teste, hvor godt det virker i praksis. Så har jeg fået sat kameraet op. Jeg har sat det op heroppe i hjørnet på vores terrasse. Og grunden til, at jeg har sat det op herinde, det er, fordi jeg har allerede en Aqara videoringklokke, som sidder ude ved vores hoveddør. Og vi bor i et rækkehus, hvor den eneste udvendige indgang, det er faktisk hoveddøren, og så er der et køkkenvindue lige ved siden af. Den eneste anden måde at komme ind i huset på, det er ved at kravle over taget og så ned på vores terrasse her. Så det er det andet område, som jeg ligesom har brug for at have overvåget. Så derfor har jeg sat kameraet op herude. Jeg har trukket et netværkskabel igennem væggen, lige ind til min router, som sidder inde på den anden side, og til den her Power over Ethernet dongle, som så sidder imellem og på den måde giver strøm til kameraet. Nu skal vi så teste, hvor godt det er til at detektere bevægelse, personer osv. Man kan både bruge Aqara-appen, den har sine egne detection-metoder, AI detection, og så kan man selvfølgelig bruge HomeKit. Og jeg har aktiveret dem begge to, så vi ligesom kan se, hvordan de virker. Det er nemlig min erfaring af Aqara-appen. Den er en lille smule hurtigere til at reagere. Man får i hvert fald push-notifikationerne lidt hurtigere end med HomeKit. Men man kan altså bruge begge dele, eller man kan også slå Aqara-appen fra, og så bare bruge HomeKit, hvis man er mere tryg ved det at bruge HomeKit Secure Video. Kameraet det kan detektere både personer, dyr, pakker og biler. I hvert fald inde i HomeKit. I Aqara-appen der kan man lidt mere. Der kan man også registrere, om der er nogen, der bliver hængende ude foran kameraet. Sådan lingering, som det hedder på amerikansk. Det har også lyddetektion, så man kan se, om der er en hund, der gør, eller et barn, der græder, eller så videre. Men det kan man altså ikke umiddelbart over i Home-appen endnu. I Aqara-appen der er der også en smart automation-funktion, hvor man kan automatisere lidt mere, end man kan i Home-appen. Det er sådan en helt if-then-træ, hvor man kan sætte en ting op, der skal ske, og hvis den ting sker, så kan man så sige, hvad skal kameraet så gøre? Og der har jeg prøvet at sætte det op med en alarm, sådan at hvis det registrerer en person, så starter kameraets alarm. Den har jeg lige stået fra i første omgang, for lad os starte med at se, hvordan det virker med personer og pakker. Jeg kommer jo ikke til at have nogen biler herude på min terrasse, og vi har ikke nogen husdør, så det kan jeg altså desværre ikke teste. Lad os starte med en person. Nu skal vi se, om der bliver detekteret noget. Der var Aqara allerede på og sagde human detected, så det var faktisk lige det, jeg trådte ud af døren. Nu skal vi se, om HomeKit vågner op, og den kom så der. Så lige nogle sekunder efter. Det er sådan set det, jeg har set generelt, og man kan sige, at Aqaraen har jo mere direkte forbindelse til kameraet. Det næste ting, vi skal prøve, det er package detection. Hvis jeg kommer og stiller en pakke, så skulle kameraet også gerne kunne detektere det. Det er ikke så relevant her på min terrasse, men hvis man nu har kameraet foran sin hoveddør, så kan man jo se, om der bliver efterladt en pakke til en. Lad os lige prøve det. Så er jeg pakkemanden, der kommer med min pakke her, og lige stiller den her på terrassen. Så må vi se, der sagde Aqara. Den sagde godt nok, at pakken var fjernet, og HomeKit har set, at der var en person. Nu sagde Aqara, der var sørme en pakke, den kunne se der. Lad os se, om HomeKit også kommer med noget om det. Nu forlader jeg den lige igen her. Ja, der sagde HomeKit, at den har registreret en person og en pakke. Så begge delene fungerer sådan set rigtig fint. Nu kan jeg godt tænke mig at prøve en anden automation, nemlig den her alarmfunktion. Nu har jeg aktiveret alarmfunktionen på Aqara-kameraet, så når nu jeg kommer ud på terrassen, så skulle den gerne begynde at lave en sirene, når den kan se, der går en person herude. Ja, det gjorde den sørme også. Og jeg kunne selvfølgelig også sætte den til at tænde lyset i kameraet, hvis jeg ville det. Jeg stopper lige den her. Nu har jeg aktiveret en automatisering i HomeKit, som gerne skulle tænde lyset på min terrasse, når den registrerer bevægelse på terrassen. Så lad os se, om det virker. Det må man sige gik
ret stærkt. Det var som sagt også sat til bevægelse, så ikke til registrering person, så der skal den ikke ligesom bruge noget AI til at finde ud af, om er der en person eller ej. Der er en bevægelsessensor indbygget, og så den kan se med det samme, hvis der er bevægelse på terrassen. Og der tændte den lyset med det samme. Så det kan den altså også bruges til, og så optager den selvfølgelig video samtidig, så man kan se, hvad der foregår. Så blev det mørkt, og jeg går ud på terrassen igen, og jeg har lige taget min iPhone med som videolys, for ellers så vil du ikke kunne se ret meget af mig. Jeg kan lige prøve at slukke den, og så kan du se, hvad mit Osmo Pocket 3-kamera, som jeg har en 1-tommesensor, så den er mere lysfølsom end din iPhone i hvert fald, hvad den kan se med det lys, der er på min terrasse lige nu. Den kan se så meget her, så ja, ikke det vilde. Nu prøver jeg lige at sætte et klip ind fra min iPhone 16 Pro, hvor jeg prøver at filme i nogenlunde samme retning, som overvågningskameraet filmer. Og så kan du se, hvad en iPhone 16 Pros primære linse, altså den mest lysfølsomme linse, hvordan den kan se. Den kan se så meget her. Så lad os så prøve at se, hvis jeg åbner min Home-app og kigger på G5. Hvad kan den egentlig se her på terrassen? Ja, det her det er jo så, hvad Aqara G5 Pro kan se. Noget mere end en iPhone eller en Osmo Pocket 3. Faktisk ser det jo næsten ud som om det er dagslys, selvom her er rimelig pænt mørkt. Og da det jo skulle være Color Night Vision, så har jeg lige taget sådan en rød pude med her. Bare lige for, at du kan se, om det virker. Så hvis den her er rød på dit billede, jamen så virker det jo faktisk. Så er det Color Night Vision. Ganske imponerende, vil jeg sige. Som du kan se, så fungerer G5 Pro ret godt, og det er efter min mening det perfekte valg, hvis man er HomeKit-bruger og gerne vil have et udendørskamera. Netop fordi det integrerer sig godt og understøtter HomeKit Secure Video. Opsætningen til HomeKit gik, som du kunne se, super nemt direkte fra Aqara-appen, og det var endda med en pre-release udgave af softwaren. Så det virker som om, at Aqara har ret godt styr på tingene. Det er lidt ærgerligt, at HomeKit er langsommere til at sende notifikationer, men det er altså ikke kameraets skyld. Det er fordi selve detekteringen af personer og objekter foregår i HomeKit i stedet for direkte i kameraet, som det er tilfældet, når du bruger Aqaras app. Når du bruger HomeKit, så sendes lyd- og videostreams nemlig krypteret til din hjemmehop, der så dekrypterer og analyserer videobillederne lokalt. Og det tager selvfølgelig lidt ekstra tid. Nu er vores hjemmehop den første udgave af Apple TV 4K fra 2017, så det kan godt være, at analysen og dermed notifikationerne er hurtigere, hvis du har en nyere model med en hurtigere processor. Aqara-appen den har også lidt flere detektionsmuligheder, når du bruger G5 Pro, og en del flere muligheder for automatisering, end du finder i HomeKit på nuværende tidspunkt. Men til gengæld, så har HomeKit en funktion, som jeg synes er ret genial. Fordi HomeKit er integreret med min iPhone, så ved systemet også, om jeg er hjemme eller ej. Og jeg kan indstille, hvordan kameraet skal opføre sig, baseret på netop det. Det betyder, at jeg f.eks. kan sætte kameraet til kun at sende notifikationer, når der ikke er nogen hjemme, så jeg ikke får en besked, hver gang jeg selv går ud på terrassen. Jeg kan også vælge, at kameraet er helt deaktiveret, når der er nogen hjemme. Så slipper jeg også for, at det optager min blegfede krop, når jeg ligger og soler mig til sommer. Endelig, så kan jeg også vælge, at kameraet kun skal registrere ting, men ikke hverken streame eller optage. Og jeg kan sætte det til at streame video i real time, men uden at optage noget. En anden fordel ved HomeKit er, at det også integrerer med mit TV via min Apple TV. Det betyder, at jeg har direkte adgang til mine kameraer på tv-skærmen, hvis jeg lige har brug for at se, hvad der foregår. Lige den funktion kræver selvfølgelig, at jeg lader kameraet være aktivt, når jeg er hjemme, men det er fedt at have muligheden, og det er fedt, at jeg selv kan bestemme, hvornår kameraet er aktivt og hvornår det optager. Kvaliteten, når det er mørkt, er selvfølgelig ret grynet og uskarp, men i forhold til, hvor meget kameraet rent faktisk kan vise, sammenlignet med et dedikeret videokamera, så synes jeg, det er ret imponerende, og så endda i farver. I dagslys, der er kvaliteten noget bedre, selvom opløsningen godt kunne være lidt højere. Fordi kameraet har både mikrofon og højttaler indbygget, så kan du også bruge det til tovejskommunikation gennem Home-appen. Så du har mulighed for at råbe af indbrudstyvene, hvis det skal være. Alt i alt, så er Aqara G5 Pro et virkelig solidt udendørs overvågningskamera. Det supporterer stort set alle smart home standarder, og så er det fedt, at de både laver en model med Wi-Fi og en model, der supporterer Power over Ethernet. Jeg vil helt klart anbefale den sidstnævnte, da en kablet forbindelse altid er at foretrække, især til sådan noget som overvågningskameraer, der jo gerne skal være aktive hele tiden
og have en stabil forbindelse. Og du skal jo alligevel trække et kabel med strøm til kameraet, selvom du vælger Wi-Fi-modellen. Men det er rart, at man selv kan vælge. Byggekvaliteten er virkelig god. Kameraet virker solidt, og så har det en IP65 rating. Det betyder, at det er støvtæt, og at det kan modstå regn. Og så kan det fungere i op til 50 graders varme og ned til minus 30 graders kulde. Det har jo også en indbygget 8 GB hukommelse, som du kan bruge, hvis du benytter det via Aqara-appen. Aqara tilbyder også en cloud-løsning mod betaling, men det er rart, at muligheden for lokal lagring er indbygget, hvis man foretrækker det. Og ja, videoopløsningen er ikke den højeste, men til gengæld er Color Night Mode ret imponerende. Da jeg har optaget den her video, inden kameraet er kommet på markedet, så kender jeg ikke den danske pris. Men jeg skal nok lægge et PriceRunner-link ind i beskrivelsen af videoen, så snart det bliver tilgængeligt. Og ellers så håber jeg bare, at du har fået lyst til at abonnere på min kanal. Det er nemlig ganske gratis. Hvis du har lyst til at støtte det arbejde, jeg laver, jamen så kan du købe mig en kop kaffe ved at klikke lige der. Og har du lyst til at se mere fra min kanal, så har YouTube endnu en video klar til dig lige deroppe. Vi ses!